Trods den store modstand mod loven, afviser det socialdemokratiske folketingsmedlem Simon Kollerup at den skal ændres. Nu kan man sige, at den her lov den har været trukket i halen nu igen men 10-11 år ikke øh, rigtig blevet til noget. Nu er den blevet til noget, og så vil jeg hellere gøre det, vi nemlig har valgt at gøre, nemlig at åbne for, at de ting, hvor der skal justeres, for eksempel hvis... Øh, hvis kortet ikke matcher den landmands jord, vi har været ude at se på her i aften, jamen så åbn for den hotline, vi har åbnet i Naturstyrelsen. bed landmænd om at ringe ind, når de oplever noget, der er bekymrende eller som ikke virker ude i virkeligheden. Det er en måde, vi kan justere tingene på, men jeg tror, det er for sent at begynde at rulle tingene tilbage. Det får vi heller ikke noget godt ud af. Venstre har nu kaldt Fødevareminister Mette Gersgaard til samråd på baggrund af landbrugets protester.